Jeg længter ned til Sinelle, der bliver passeret af Mrs. Jekyll, der på en tredje plads. La Calderona kommer vældig godt i øjeblikket. Jeg er lige i ryg på Mrs. Jekyll, og så går Tykke Bertha til angreb på førende Madeira, og Tykke Bertha er gået til føring en halv længde til Madeira, og Mrs. Jekyll kommer vældig godt op sammen med La Calderona, og så hvor de svinger ind på det lige, så ligner det et opgør med fire heste. Tykke Bertha indvendig rails, La Calderona fortsætter sit vældig gode angreb i udvendig, det er La Calderona, Tykke Bertha og Mrs. Jekyll midt i banen, det er Mrs. Jekyll, men La Calderona er ikke slået. La Calderona kommer og med det mindst mulige igen. Ja, jeg tror vi kan få udsat for dødt løb her med La Calderona, Mrs. Jekyll, det er med umuligt at skille dem, men Tykke Bertha holdt hjem til en tredjeplads. Derefter har vi Madeira.